Hej igen. Så er vi sgu tilbage til næste episode. Som I kan se, så er det sgu blevet lyst. Underligt nok. Ja, vi har sgu lige... eller min lillebror der, han har sgu lige noget jernmalm og noget kul og sådan noget. Så vi skal lige lave nogle fakler. For jeg synes sgu, det var rimelig mørkt dag i nat. Jeg var bange. Nej, det var jeg ikke. Nu skal jeg lige opføre mig som mand. Hold da kæft derovre. Der var en creeper, mand. Så springe. Spis den. Kan vi ikke lige lave 64? Jo, det kunne vi kraftedeme, mand. Prøv nu at se. Og nu skal vi lige se, hvordan man brænder alt det der iron af. Hvad for noget? Kommer jeg det bare til. Det er for mit iron. Du er så sej, du er. Der er jo sådan en der, så bliver jeg ikke bange i nat. Brænder han godt. Og det kunne være, vi skulle... Hallo Mike, giv mig lige noget jern. Rigtig noget jern. Noget sten og sådan noget. Jeg har kun 7. Det skal jeg ikke bruge til en skid. Jeg skal... Så bygger vi sgu bare tag af træ. Nej, men der er en mil lige herovre, eller? Kom i gang. Jeg håber det. Kom i gang, Mike. Kan I se, hvor langsom han er? Jeg må selv gøre tingene. Så er jeg færdig. Du har ikke nok. Fanden har du set, der er min hand. Nå, det er. Han er jo ikke en skid, ham der. Han graver bare. Man må bare gøre tingene selv. Kommer krafterne nu, ja. Er du færdig snart? Hvad er så din pidobier? Okay, vi skal op, der kommer edderkopper. Nej, så på. Nej, jeg er færdig, jeg kan godt lave det selv nu. Jeg kommer nu. Nej, du gør ikke. Du kan bare komme i gang med at lave noget glas. Kan du huske, hvad jeg sagde til dig? Sand. Hvorfor hører du ikke efter, hvad jeg siger? Hvad? Jeg er i gang med at hugge sand. Hvorfor hører du ikke efter, hvad jeg siger? Nej, du gør ikke. Der er en lort. Ja. Du må ikke bande. Nej, undskyld. Så skal du være med. Hvis jeg bander en gang til, så... Sådan den første, der kommer ind på serveren, får et. Ja. Og skal skrive, at han har set den her video. Ja. Og han skal have subscribet og alt sådan noget. Og hun skal have også, hvis det er en dame, kvinde, pige. Hun skal skrive, hvad det første er. Eller bare skrive dirty miner. Hun skal bare skrive dirt miner. Ja. Og det skal selvfølgelig stå, som det står. Enten til lille Lego, eller... Altså, det skal stå sådan der. Sådan der. Dirt miner. Det kan I vel godt finde ud af. Så dummer I vel ikke. Og det kommer også nok ned til chatten. Ja. For helvede. Flyt dig. Du er snart hammer dum, man. Så er det sgu noget til vand. Ja, sådan er det nogle gange. Nu var lige noget træ. Jeg skal lave noget hegn. Det er ikke snart ved at blive mørkt. Okay, vi skal jo ændre op egentlig. Ja. Det er sådan lidt her. 64. Jeg er jo bare, så vi har. Right. Så. Jeg har nu. Og jo. 34 hegn, mand. 32. Undskyld, jeg løg. Det er kraftigt med mørkt. Lige der. Hvorfor? Det kender jeg ikke. Nu låser mig udenfor. Slå mig ihjel. Slås, ja. Nej, ikke gå væk, når du er dit dyr. Jeg er lige ved at lave noget. Jeg er en bjørn. Jeg er lige ved at lave noget. Kan du gå væk, eller hvad? Hvorfor kan jeg godt lukke glas med det her? Eller? Jo. Det er pænt det der, mand. Hvad kan du lukke glas af? Ja, det kan du godt. Jeg går lige ud og hugge noget mere træ. Nej, du gør ikke. Okay. Det er mørkt, Mark. Du må ikke gå udenfor. Her er der også et hus der. Når det er PvP-arena. Så skal vi slå PvP. Nej, vi skal ikke. Wow, der er creeper. Lige den finder noget træ. Hvem finder træ? Det er creeper. Nu har din onkel der, eller hvad? Ja. Hvor lang tid tilbage? Vi har kun recordet. Ikke så lang tid. Det går. Det går sgu nok.
Vi skal sove. Hvad skal vi? Sove. Nej, jeg gider ikke sove. Jeg er ikke træt. Ja. Ikke i dag. Jeg skal lige være færdig med det her, ja. Nu har jeg ligesom lavet det der forgæves, der ikke også. Og altså, I skal i hvert fald bare være på den 1. juli. Det er det, vi gør os klar til. 1. juli. Okay, 1. juni, dreng. Ja, det skal I være på. Og piger. Mm. Altså, I ved. Synes jeg, I kan være med til. Ja. Så I hører nyheden herinde. Ja, vi sender nok også en video ind på YouTube. For helvede, den lortede. Så det tror du, vi gør, hva'? Det gør vi. Ja, vi gør. Det er bare lige for at give noget spænding, du ved. De er jo snart hammer en dumme, nogle af dem her. Og det er ikke. Jeg har ikke bandet endnu. Har I lagt mærke til det? Du har lige bandet. Nej, det var ikke bandet over. Det vil være. Snot, Nå, hammerne dumme. Snot, det er sådan noget med fod i næsen. Det er ikke noget bandet over. Hvad er dumt så? Dumt, det er heller ikke noget bandet over. Så er man bare dum, ligesom dig. Ja. Ja. Det må I YouTube afgøre, om det er et bandord eller hvad. Skriv lige en kommentar. Ja, skriv jo eller nej. Eller ja, nej. Altså, I skal bare skrive nej. Nej, skriv ja. Nej, I skal bare skrive nej. Nej, der er en pil der. Var det ikke dem, du ledte efter? Hvad for nogen? Dem der buskøller. Som det er også derfor, jeg nakker ham. Men selvfølgelig giver han ikke noget ben. Jeg får også sudt mine biber lige med. Rygter, mand. Og din kæft. Der bandede du. Der bandede jeg sgu der. Så håber vi kommer ind på serveren. Altså. Nu må vi jo se den næste, der kommer ind. Hvad han siger. Om han har set filmen, eller hvad han har. Så skal jeg bare skrive Dirtminer i chatten, så er han op lige. Det han over at sige bøvs. Det er ikke vores server, ikke? Jo, den gør. Gør den der? Ja. Det var faktisk lidt noget øvedreng. Ja, så hvad hedder det, vi bliver sgu nok vi skal sgu lige holde en pause her. Vi skal ned og noget æde her nu, så det, vi er tilbage her, men næste episode, når I kan se den på YouTube, så er vi der igen. Det er orden. Vi ses, fans.